Velkommen til raketaffyringen. Prøv lige at se den. Den er omkring 64 legometer høj, og lige nedenunder er der en tællerdims. Man kan så godt nok ikke se nogen tal på den lige nu, fordi at den ikke er begyndt at tælle ned. Og så har vi besøg af præsidenten. Jeg er præsidenten, og jeg er i godt humør i dag, for ellers ville jeg ikke være klædt ud som en klovn. Okay, og nu tror jeg vist det er tid til opsending. Okay, der er lige lidt kommunikation over linjen, som vi skal bruge til at sende op, men jeg tror vist de er færdige nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Start igen. 3, 2, 1. Nu. Yeah. Yay! Yeah, yeah! Woo! Yay! Nu. Nå, så du tror, du er sej, hva'? Du kan bare komme an, du kan bare komme an. Du kan bare komme an. Okay, du vinder. Det skal jeg. Okay, så er det vist tid til at smide tanken af. Afsmidende tank gjort. Nu venter vi bare på, at den falder helt ned. Sådan, det var jo nemt nok. Okay, vi er lige ved at lande, så husk at holde godt fast, Bob. Ja, jeg kommer. Jeg har glemt min hjelm. Vent lidt, jeg kan trække vejret. Yes, Bob, din dumpap. Det var godt finde ud. Hvorfor det? Der var en eller anden, der sendte mig en sms om, at dette fly ville eksplodere om 10 sekunder. Hvor lang tid er det gået? 9. Skønt, så kommer vi ikke hjem. Jo, fordi det var bare et fupnummer. Var det bare et fupnummer? Ja. Og jeg gætter på, det var vores rumfærge. Dunk, dunk. Ja, det var det vel. La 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 la. Skønt. Hundelort. Hvad fanden laver det heroppe? Der er ikke engang nogen hunde. Hvor dumt. Du tror det er hundelort. Skønt. Nu tror jeg også det er hundelort. Lad os sgu bare gå videre. Jeg er klar til at... Nå, lad os bare lige skylle vores sko og gå videre. Hvor er jeg ikke? Fanget! Vi vil nu... Hvem så brudt? Fanget! Vi vil nu tage... Føj, hvor det stinker! Fanget! Vi vil nu tage det skib til... Nej. Vi vil nu tage jeres skib fra jer. Og Ben, våbne. Hvordan fanden kan det være, at du har 4 arme, når vi ikke har? Jeg er et rum! Lad nu være med at bruge dig, hvad det du er! Jeg tror, det er dig på os. Nå, så det tror, så kan jeg bare lige skyde dig med det store gevær. Ej, se. Lad nu være! Jeg mener det, Rasmus. Hey, hvordan vidste du, jeg hed Rasmus? Det vidste jeg heller ikke. Det var bare et gæt. Skyd dem og tag skibet. Var det bare... Nu har de taget vores skib! Hvad er det dumme? Nu. Boss, den her gang var det dig. Det stinker. Nå, lad os komme tilbage og invadere jorden. God idé. Nu dør jeg. Hold ud, Bob. Jeg kan ikke holde ud længere. Jeg er jo ligesom død i går. Hvordan kan du så tale? Det ved jeg ikke. Jeg tror vi er i himlen.